Nu skal du helst blive stående hvor, lige præcis, hvor du stod, når du skal synge igen. Ja. Samme sted. 1, 2, 3, det er også en prøve. Den kommer her. Nu er alting så forandret, når jeg ser mig rundt omkring. Der er sommerlejligheder i mit gamle barndomshjem. Det var rigtig god. Jeg er gået i gang med at lave en efterfølger, hvis man kan kalde det på den måde, til min CD, der hedder Biltyven. Og nu skal vi lave noget nyt. Og jeg hører havesbølgen. Nej, bølger. Bølger, nå ja, ja. Jeg var lidt kritisk på det her nummer i første omgang, fordi det var et Candice-nummer. Og, men så sagde jeg til mig selv, Candice, udviklingshemme, et af landets mest populære danseband. Jeg vil gerne lave min egen udgave af det nummer. Hvis du synger så lavt, så skal du lidt tættere på. Hvis du synger så svagt, så skal du tættere på mikrofonen. Okay. Enten skal du tættere på, eller også skal du synge kraftigere. Her ved Skansolnedgang. Ej, det, så højt skal vi vel ikke have. Ja, det var højt nok. Nå, det var rigeligt. Ja, det var godt. Det startede over på en højskole over i Jylland. Der var jeg, ville jeg gerne underholde de andre elever på højskolen. Og det var faktisk der, jeg fik mit gennembrud. Og fik smag for det der at optræde for andre. Og ikke bare, man sang hjemme i badeværelset. Mor og far, de viste. Ja, viste. Hvor min mor og far, de viste. Nej, det skal nok være viste. Var det? Nå ja, hvor? Nej, de viste. Nej, du har da ret. Ja. Det er dig, hvor min mor og far, de viste. Selvfølgelig, ja. Deres lille ja, ja, selvfølgelig. Far, selvfølgelig. Ja, ja. Så er der hen ad vejen nogle ting, der skal rettes, hister her. Nej, det var meget godt. Ja. Men så skal vi lige reparere lidt på det rundt omkring. Ja. Og det er tit nogle små ting. Men det skal jo være i orden, og det skal lyde godt, når den færdige CD er engang er færdig. Jeg vil ikke lave noget tjusk. Det skal lige være lidt mere tydeligt, ja, sidder. Det der sidder. Ja, sidder. Når jeg ser og sidder. Sidder jeg. Sidder. Når jeg ser. Sidder. Du skal huske det. Sidder. Når jeg sidder og der og drømmer. Ja, det var rigtig flot. Når jeg sidder og der og drømmer. Ej, du skal bare søge det, ligesom du gjorde før, det vi prøvede. Når jeg sidder og der og drømmer. Ej, Thomas. Når jeg sidder der og drømmer. Ja. Kommer minderne til mig. Om i lange sommernitter. Og så tænker jeg på dig. Det med at synge, det har jeg altid godt kunne lide, siden jeg var en lille knægt. Jeg er ikke født hjem med klaver. Musikken er kommet meget naturligt. De steder, jeg har boet, der hørte jeg meget musik og drøm. Måske om allerede dengang at blive sanger. Det fik jeg i hvert fald at vide, at jeg skulle nok blive til et eller andet. Da du lægge armen om mig på den store hvide strand, blev det bare så romantisk midt i Skagen solnedgang. Når jeg synger og optræder i dag, så får jeg nogle får alle de der ubehagelige ting væk. Jeg har jo da jeg var mindre, så stammer jeg meget. Så fandt man så ud af, at når jeg sang, så stammer Thomas ikke. Jeg synes, man får nogle følelser ud med sang, når man, som man ikke får normalt. Den der livsglæde, det er. Og ved mange andre.
Godt. Så er den i kassen.